Hej og velkommen til. Mit navn det er Gamers. Og vi spiller Garry's Mod Health Presence Map. Og den er fucking skæv, så lad være med ja, vi har jo ikke sådan noget, så langt vi prøvet det en gang før. Og vi fik en mega chok. Ja, der kommer nogle jumpscares. Nu får jeg lige trykke i her. Shit! Vi døde! Okay, det vidste vi godt. Ja. Okay. Jeg spiller lidt langt. Jeg ligger jeg tager mig på perlen. Magnus, så tager mig selv på brystet. Asbjørn, tænd Hallo, jeg kan komme ind endnu. Tryk på F. Hun får en shotgun. Okay. Asbjørn, hvad er det? Den til lys, fedt nok. Okay, jeg tager koden, Okay. 1, A, 2. Du står shift indtil løber du. A. E. Nej, Asbjørn, A, E. Er det det? Ja. Hvor er E henne? Ja, U. Hvor? U, og så hvad? og så Y, sådan der. G, og så er der mærkeligt noget. Hvad fuck er det der G? Er det der G? Nå, det er det der G. Og så Og så det der mærkeligt noget, det må nok være den der, tror jeg. W. Så W. Tag W nu? Ja, W. Og så hvad? Og så OK. Altså det mærkelige noget, det var også W. Men jeg har ikke trykket det mærkelige noget. Jo, W, Magnus. Nej, det var ej. Lad mig lige se det. Det der, det er sgu ikke W, det er... Nå, det er H! Nå, det vil jeg bare på hovedet. Okay, A. Ja. E. Har du trykket lige det, du sidst skrev? Ja, S. Okay, A, E, U, har du trykket det? Ja. Og så Y. G. Og så H. O. Nej, okay, jeg prøvede at trykke på no. Jeg trykker ikke no før. Sådan der. Nu har jeg trykket no. Okay, det var A, E, Y, var det sådan? Nej, A, E, U. For se. No. Okay, A, E, U. Og så var... Nej, så S, A, Y før, ikke? Nej, så A, E, U, Y, G. Og så var det H. Nej, hvad det var. Ja, det var H. Nej, det var H. Kan du ikke se det her? Du kan kigge derhen, er det ikke H? Nå jo, det er H. Har du trykket på? Nu gør jeg. Okay, det fuck er der ikke af der. Jeg holder på rammen på køkken her. Hvor er den? Det var I, du tryk der. A. E. Du fuck, jeg højreklikket, skal du bare. Og klar, hvis du højreklikker med en shotgun, du kan også skyde 2 skud. Fuck, hvad laver jeg? A, E, U, Y. Har jeg ikke fået skuden til? Jo. KB. Er der ikke noget andet? Nej, ikke en shotgun. Har man ikke også crossbow? Nej, shotgun er en skydevåben. Nej, hvad sker der? Jeg tror ikke, det er det her. Okay, behind the store is this. Fedt nok. Hvad tror du så, det er? Prøv da mig. Du tryk på no først. Tryk på no. Jeg tror, jeg ved. Nu prøver jeg A. Nej, ja. E. Ja. U. Ja, så er det Y. G. Og så W. Hvor er det? Yes. Nej. Oh my god, man. Hvad fanden er det lort? Shit. Du kan være Y igen. Helt er det ikke. Tæl os, Josie. Jeg tror altså, det er H. Nu står der her. The code is 241. Nå, så man skulle måske tage det for... Okay, nu tror jeg forstået det. Prøv at tage 2, prøv at tage E først. Nå. Men der er ikke noget 0. The code is over. Nå, det er 6, det der. 6, det er G. Eller, nej, det skulle være H, er det ikke? Jo, det er H. Og så 4, det er... 4, det er Y. Og så 1, det er A. Okay, og så 4, det er Y, og så A. Jo, OK. Og så A. Men du har skrevet det, har du ikke? Nej, så A, var ikke A det sidste? Jo. Prøv at trække det nu. Yes, det var! Sådan. Okay, nu ved vi, der kommer de der zombier. Men vi har ikke fundet noget. If.
Prøv at trykke på den. Åh, fuck det er. Prøv lige at trykke på den. Det er sådan, jeg skal finde heroppe. Luk den. Stræb de lorne! Åh, shit. Ja, nu de kommer. Ja, nu kommer med. Jeg kan mærke dem. Yeah! Reloading! Åh, shit, det er det. Ja, nu kommer vi til jumpscaren. Okay? Du går først. Jeg gik først sidste gang. Hey, jeg sagde, seer, altså skal vi kalde seer, eller folk, eller hvad skal vi kalde jer? Nu kan I bare seer, ikke? Ja, Og nu skal vi lige vide på en jumpscare. I må gerne få så kommer der noget shotgun-ammo. Ja, men det skal du ikke tage. Jeg tror ikke, du har mange skud. Jeg tror, vi er fint nok på det. Vi kan bare leve med det her, ikke? Heldigvis. Det er eneste måde at komme videre. Okay. Jeg ved ikke om. Den er der ikke, Esben. Jeg tror shotgun ammo skal jeg lidt længere. Har nu det jumpscare? Ja, håber. Men det er ikke den vej. Ja, det ved jeg godt. Altså, du skal først lidt længere henad. Altså, du skal først hen til det der hjerne noget. Prøv lige at få min fodbold her. Så. Hvorfor noget hjerne noget? Det er der, ud igen. Og så derhen. Det skal derhen. Så kommer jumpscare. Jeg får lige sådan lidt lyd på. Nej, der skal ikke lidt lyd på. Wow, shit, hvad fanden? Fuck, der kom sgu da lige i hovedet på mig! Det lyder det, Magnus. Nå, altså, men der kom sådan en... Ja, der var sådan en zombie-klovn, ikke? Nej, men ikke det billede. Der kom sådan en... Jeg kan vise dig det på videoen. Jeg viser dig det på videoen. Fuck, hvor er det creepy. Hvor er du hen? Så var en zombie-kælder, men det var flere spillere. Pas på, du får zombie-kælder. Nej, nu kommer jeg, Asbjørn. Godt, nu er jeg her. Jeg synes, du skal holde det der. Fuck dig, i røven. Nu skal du også slå. Jeg slår bare ud i luften, så nakker jeg min lort. Undskyld, det er lidt... Du tager næste jumpscare. Det er sådan noget. Jamen, jeg aner ikke, der er jumpscare, men jeg har ikke spillet her. Okay, det er du går forrest nu. Sådan, du skal herud. Ja, nu er jeg gået forrest. Så don't go outside, they will come. Du går forrest. Okay. Du tager jumpscaren. Hvor står der her? Okay, vi er udenfor. Kom. Jeg går ud af musen. Ja, nej, ikke ud af mursten, der er sådan en dør. Her er jeg bag dig. Der er små bag dig! Der er sådan en lort. Den er ikke død. Nu er den død. Så går vi. Jeg tror en god idé. Jeg ved, der kommer et eller andet herude, tror jeg bare. Så jeg synes, det er en god idé at tage noget. Hvorfor kunne det? Du ramte. Det skadede mig i hvert fald. Det skader sig mig. Ja. Hvad er det? En en nøgle! Sejt. Jeg kan tage den. Nu tror jeg. Jeg fik næsten en. Jeg går ikke. Jeg skal tage alt til. Bitches! Wow, der er et headgrab. Wow! Crowbar! Tak for crowbar, bitch! Jeg hakker dig. Lad os dræbe ham. Har du en? Jeg tager den med. Tag den på. Jeg har den på mig. Okay, jeg bruger den. Jeg vil gerne have din MCG. Jeg kan holde alle ind, så kommer vi lige så stærkt. Okay, vi har en nøgle, så jeg tror, vi skal gå ind igen. Ja, fint nok. Jeg har bare ikke så mange skud. Den er kom jo! Nej, du skader mig, er du klar over det? Det er virkelig liv. Jeg fik medkit. Og shotgun ammo. Må jeg få noget... Jeg skulle tage det der, men er du klar over det? Giv mig noget medkit. Giv mig. Hvad er sådan noget der? 1, 2... Jeg er bare så egoistisk. Okay, lad os gå herhen. Jeg tror, jeg har en med til. Jeg har fucking ikke nøglen med. Jeg har åbent. Magnus, jeg sagde, du tager næste jumpscare, der er helt sikkert okay. Så kommer der sexy bitch. Okay. Ja, jeg ved det. Nej, hvor det komme fra. Er der en sexy bitch? Den... Hvad gør det her? Jeg tror, vi er så vist på hold. Åh nej. Nu ser jeg simpelthen, fuck. Hvad fanden? Du kommer ud. Der sker ikke noget. Lad os lige gå lidt fra. Hvad fuck er det? Du tog! Du prøver at skyde det, men det var lidt spildt arme. Jeg skal have en asma. Sexy. Ja, der er skud, og det skal jeg have det her, okay? Jeg fik også... Jeg fik masser af armor og sådan noget. Shit! Altså, bitch, hvad fanden? Nej, det er en bitch, der hvad er det? Voldknænden, ikke? Ja, hvad er det? Sexy. Nej, jeg
skal have en. Spærm på flaske! Okay, der skal have en. Måske der skal have det der, Asbjørn. Ja, det er der ikke der er noget derinde. Jeg har ikke så mange skud. Der er en fucking her. Jeg tror, vi skal gå derind. Nej, der er en elve til derinde. Det er en nøgle. Garanteret. Vi skal nok derind med den. Prøv at gå derind. Nu skal vi mig, der kan åbne. Ja. Prøv at tage nøgle den, tror jeg. Altså, løb herud. Hold shift ind. Jeg står her. Jeg fik en. Det var mig. Ups. Du fucking nakken. Ja, undskyld. Shit. Magnus, du mister alt min lort. Jeg skal tage mit lort. Hvor er den? Der kom sgu en lort over det. Jeg skal fucking bruge koden igen. Du ved godt, hvad det er. Ja. Jeg bare... Wow! Op, you. Der er en bank. Der er en bank! Det kommer ikke op igen, Asbjørn. Men stadig, jeg fik en jumpscare i hovedet af en zombie joker. Fordi det er poison zombies, Asbjørn. Der kommer helt vildt mange. Herinde med mig. Det er det rum, Asbjørn. Kan du huske, hvor toget kom? Jo, ja. Follow the hidden stair. Oh shit. Magnus, jeg er et andet sted, der er fucking creepy. Hvor tror du hen? Nej, altså, jeg går lige ud til rummet. Ja, men jeg har også fundet et fucking creepy sted, der står en lille secret steps, okay? Har du taget den lort? Kom så lidt. Kom så med lort. Follow the hidden step alone. Ja, det kan ikke lide det der. Alone, trust no one. Det gør du bare, det der, Magnus. Nej, vi skal ikke derinde, Asbjørn. Jeg har heller ikke flere MCG-skud, skal bare lige vide. Vi ses i parken. Lad os komme herind. Har du ikke en shotgun? Har du MCG? Har du MCG? Lad os se der. Hvis du vælger din crowbar, så må du gerne bruge det i din crowbar. Det er lige nu, for vi har ikke... Okay, der er masser af det der. Pas på. Det er klart ned med crowbar. Kom, tør du ikke? Kom. Wow! Okay, det var ikke så godt det der. Kom. Hvor shotgun, Derek! Jeg love my shotgun, but I don't love you! Jeg synes, hvis du højfinger med shotgun, jeg så skyder sådan 2 skud. Ja, okay, jeg kan så ikke højt. Oh my god, jeg ramte ikke menneske. Sådan der. Ej, Asbjørn. Gid godt lige. Der er så et headgrab, der er levende der. Nej. Dræb det svin. Dræb det, Asbjørn. Reload. Altså, fik du en nøgle eller sådan noget? No smoking. Asbjørn. Hvad er det der? Asbjørn, det er shoot. Det er noget til dig, du får skjold, Asbjørn. Til hvad? Der er noget, der ligger der skjold derinde. Kun tage det. Nej, ikke derinde. I det rum, hvor han der ligger. Jeg har fået en sud. Der er altså ikke noget derinde. Bitch! Okay, jeg skal hvor skal vi hen? Vi skal nok gå hen. No smoking. Ja, okay. Jeg tror den. Okay. Kom. Og så fandt der lige en hjernesovs herinde. Kommer du? Så sådan det. Jeg spiser ham der. Der er babymus. Kom her. Babymus til alle! Jeg skal så flere. Hvis der kommer shotgun, skal vi godt skal bruge. Jeg er 19. Crazy bitch. Jeg kan ikke se en skid her. Okay, vi skal bruge en kode der. Okay. Hvad står der? I smell you. 4. Feed me. Damerne først, Asbjørn. Der er ingen skid derinde. Men det er du lige kigger herovre. Der er fucking en jumpscare der. Nej, der er våben derinde. Er der? Må se. Prøv lige, jeg tror, der var så couchen. Jeg tror, der er våben derinde. Fortsæt, så er der våben derinde. Lukker du derinde? Vil du med? Der ligger sgu noget derinde. Der er en kode. Ja, 0. Der står 03. Kan du gå ind og kigge til ham, Asbjørn? Der er ikke nogen jumpscare derinde. Ej, jeg må helst søge, der ikke er nogen jumpscare. 03. Det var noget. Det kunne vi lige se her. 03, det er slutningen af koden. Så vi skal bare lige finde det første. Wow, det var ikke. 03. Find for andre døre. Der, her. Ja, 03. Hvad står der der? Fuck! Der er lidt jumpscare. Ej, der er sådan en der bøsser der. 7, 1. Ja, 7-1.
Og på der døde mænd dernede. Det er dem, vi har dræbt. Det er der, hvor jumpscaren kom. Okay. I'm watching. 1. Og jeg tror lige, vi stopper videoen her, så laver vi en episode bagefter. Okay? 3. Hej. Okay, hej.